Nu skal jeg vise jer et fif til, hvordan man kan lave en lille snor, hvis man skal bruge til en transe, eller til en strop på en fin lille kjole, eller simpelthen en snor til at trække i en hætte for eksempel. Og det kan man simpelthen selv sy på sin symaskine. Jeg har valgt her noget bomuldstråd. Det kunne være helt almindelig sytråd, men her er det sådan en lidt massageret bomuldstråd. Og jeg tager cirka 10 længder, eller 10 ender, skal jeg bruge 10 stykker. Og cirka en halv meter. Sådan der. Så har vi her 10 tråde. Og dem skal jeg så lige have igennem min trykfod. Så har jeg valgt her at bruge min lisetrykfod. Det kan jeg også godt lade sig gøre under en almindelig tråd, men lisetrykfoden har jo lige en snørkel her og et hul, som gør, at jeg holder styr på mine tråde. Så jeg bruger lige her pincetten. Sådan her. Jeg ruller dem lige godt sammen. Og så først ind igennem hullet her. Og så ned igennem hullet i trykfoden. Sådan der. Så har vi alle 10 ender med. Og så monterer jeg trykfoden på. Det er vigtigt at have sin overtransportør slået til. Det har vi jo her på en farvesymaskine, der har vi overtransportør. Fordi den er simpelthen med til at transportere båndet, for vi har ikke noget stof, vi har ikke noget vandopløseligt. Vi syr direkte hen over sytråden. Og så har jeg valgt en helt almindelig zigzag-søm i 3 mm stingbredde. Og så kører jeg simpelthen zigzag hen over tråden. Jeg har lige fat i den anden ende heromme bagved med et jævnt flow. Og så har vi her produceret den fineste snor. Zigzaggen krøller sig simpelthen lige helt tæt omkring snoren. Og på den måde har vi nu formet vores egen lille snor. Tykkelsen kunne sagtens blive kraftigere endnu med flere længder tråd. Der er plads til, at der kan være mange tråde herigennem. Og så varierer man bare med stingbredden på zigzaggen, hvor meget den skal ud over. Så et hurtigt lille fif til, hvordan du syr en flot transe.